Så er vi nået til det spørgsmål, der holder mange kitesurfere vågne om natten. Hvilken kite skal jeg vælge? Og det gælder jo både, hvilke mærke skal jeg vælge, hvilken model inden for det givne mærke, og hvilken størrelse. Nash har 4 forskellige kites i deres program. Vi har Chargeren, vi har Kult, vi har Helix og vi har Torch. En lille kort gennemgang af dem. Chargeren, den er egentlig mindet på skolebrug. Kulten, den er mindet til begynderen og de første kites du får. Helixen, det er når du er kommet lidt videre og begynder at få styr på din hop og sætter lidt flere rotationer på dine tricks. Og endelig så er vi nået til Torchen, som er en ren freestyle kite. Her har du handlepas ind i dit repertoire. Den kite vi vil se på nu, det er Kulten. Det spørgsmål vi vil prøve at se lidt nærmere på i dag, det er med hensyn til hvilken kite skal jeg vælge, altså årgang. Og det er de 2 Kult, henholdsvis 2009 og 2010, jeg har pumpet op her. Så lad os se lidt på, hvad er forskellen, om du køber en brugt Kult, eller om du tager den nye fra 2010. Lad os prøve at se, hvad forskellen gemmer sig. De 2 kites fra henholdsvis 2009 og 2010 minder umiddelbart om hinanden. Begge har Octopus One Pump system. Begge har Geotech og Sigma Outline. Så den store forskel, vil jeg mene, gemmer sig i vingtippen på de 2 kites. Lad os prøve at kigge på dem. Hvis vi prøver at kigge her. Det er 2010 modellen, vi har her. Det er begge 2 7,5'er, og vingtippen er blevet væsentligt bredere. Derudover så har den fået fast monteret bagline og et lidt mere simpelt bridle system. Hvorimod 2009-kiten, den havde svivl op foran ved vingtippen og et lidt længere bridle system. Og hvad gør så den forskel? Jo, en bredere vingtip, det gør, at kiten drejer hurtigere. Du får simpelthen en kite, der reagerer hurtigere. Samtidig med den direkte montering til baglinjen, det gør det også, at du får mere direkte følelse med kiten. Hvad har det så fordel? Fordelen det er, at du får en kite, som reagerer hurtigere, men også den får et større sving igennem kurven. Det vil sige, den genererer lidt mere pull i turnet af kiten. Det vil sige, at når du gerne vil hoppe, så får du lidt mere yank opad. Som du måske kan få et lille indblik af på den lille panorering er, at der kommer en lille smule mere Sigma i shapet på 2010. Og det er altså Sigma, det er det her knæk, den har opad her. Selvom den har knækket, kan den sagtens blive liggende i sin position på stranden. Og knækket gør også, at den twister lidt mere, når du drejer. Og det vil sige, med en lidt mere udpræget Sigma shape, så kan kiten twiste og dermed give et hurtigere turn. Udover det mere simple bridle system på Kulten, så har den også fået en sejlpind her i agterledet, hvilket hjælper med at holde duen mere stabil under det lidt mere kraftige turn, den genererer. Det man også skal sige med Kulten fra 2010, det er, at den spektra er blevet bredere. I og med at den genererer lidt mere power igennem turnet, så spiser den sig lidt ind på det domæne Helixen har haft. Det vil sige, at du får kraftigere ryg, når du hiver et barn. Du får lidt mere højde på din hop. Det er muligt at have bedre føling med barn, hvilket også især i unhooked er en kæmpe fordel. Det vil sige, at Kulten går nu fra at være til helt begynderkiten til at være lidt mere bredere, og så tage en lidt mere intermediate kite. Vingtippen på 2010 har fået en fastmonteret bagline her, som du endda kan justere her, alt efter hvilke styringegenskaber du vil have, at kiten skal have. Det kunne du heller ikke i 2009. Hele 2009 sejlede jeg med Kulten og var rigtig glad for den.
Så jeg var meget spændt på at se, hvad vil jeg sige til den nye 2010-kult. Men efter en god års tid nu på vandet med 2010-kult, vil jeg sige, at jeg er blevet rigtig